skov, der går rigtig, rigtig mange spøgelseshistorier. Det bliver rigtig, rigtig spændende at tilbringe nat derovre. EMF-måleren går på elektromagnetiske felter. Jeg får rimelig vildt kuldegysninger lige nu. Det er ikke så sjovt. Ja, de alle sammen, de er sådan over i den lidt mere mørke side, hvor vi snakker hedenskaber, dæmoner og sådan noget. Jeg er simpelthen bange for, at der vil ske et eller andet mærke. Jeg kan næsten ikke engang snakke mere. Skal vi prøve at banke på derovre og se, om der er nogen derovre? Ja, lad os gå over og finde ud af, om der er noget. Den bygning, I ser her foran, det er hovedbygningen fra omkring 1550. Okay. Og de to sidefløje, de er yngre, de er et par hundrede år yngre. Men ja, Bartsgård var en stor gård, altså efter forholdene var det en stor gård, der havde besiddet sig langt op i Vendsyssel og langt op i Thy. Så okay. det var ikke bare lige det, der lå her omkring. Men rygterne siger, at det er noget ældre, at det er helt tilbage fra at før tidsregningen nærmest. Ja. Og det er jo også det, vi snakker om, at der har måske været et voldsted her, hvor i vikingetiden, ja. Det kunne det meget vel være, fordi det er jo meget tæt på Limfjorden. Nu har jeg læst en historie om en rødøjet gamling, der skulle have stået herovre i porten for mange, mange år siden. Og de der øjne, det skulle være sådan nogle helt glorøde øjne. Er det noget, du kan fortælle om? Første gang, man observerer ham, det er netop her i portåbningen. Ja. Og det er på en højhellig juleaften, hvor folkene har spist nadver med i på gården, og så er der en karl, der står i et vindue og ser en gammel mand stå og pirke her i døren i portåbningen med sin kæp. Tror du måske, de har troet, det har været en tigger eller sådan noget? Det har de. De har troet, det var en tigger, og en tigger afviser man jo ikke, i hvert fald slet ikke på en høj hellig juleaften. Så han går ned imod ham for at snakke med ham og se, om han kan give ham et eller andet. Og da han så vender sig om imod ham, der bliver karlen meget forskrækket, fordi hans øjne er rødglødende, og han opsøger også ild, fordi i sidefløjen herover, der er der på det tidspunkt bryggers, og der er selvfølgelig også en gruekedel, og det er jo pigernes arbejde at tælle op i den gruekedel, så besvimer de. Det ser spændende ud. Ja, kom indenfor. Tak for det. Det her, det er så det, vi formoder, der engang har været bryggerset, og det har været et stort rum på det tidspunkt, hvor Bartskov var en herregård med stort folkehold. Ja. Og sandsynligvis så har gruekedlen været her. Og det er det rum herinde, pigerne, de det faldt her, om inden, og de var, så den røde øje gamle. Det var det. Det skal du. Det er dig. Er det mig, der skal ja, det? Det er dig, der skal det. Jeg har taget Bibelen med, for en sikkerheds skyld. Jeg håber, du flatliner herude, ikke også? Det bliver skide godt. Jeg synes, det er lidt uhyggeligt, at han får pigeren til at besvime over ved gruekedlen, og at han står og stamper i jorden med sin stok, og hans øjne de lyser ud med næsten, at der er ild i hans øjne. Det lyder meget til det djævlen, så det har jeg da ikke særlig godt med. Så. Nå. Prøv at komme og se. Ja, det er en kælder. Det er en kælder, det her. Jeg synes I ikke. Det må jeg sige, at det er her, der har siddet både kvinder og mænd. Ja, kunne fange, der inden de kunne komme for hanherres ting. Ja, men der er særlig én kvinde, vi er lidt fokuseret i. Der er en beretning, som er ganske forfærdelig, og den er dokumenteret, det ved vi har fundet sted, og det er tilbage i 1636. Det kan vi jo altid godt lide, når det er dokumenteret. Ja, ikke også? Jo, ja. Så ved vi jo, det er rigtigt. Hun hed Johanne Jensdatter, og hun var ud fra Bratbjerg, som ligger her imellem Brogst og Tranum. Og hun var en klog kone, der kunne mere end sit fadervor, og den slags har man jo altid nemt kunne udråbe til hekse. Ja, sådan. Og hun bliver fanget, og hun bliver sat i fangehullet her på Bratskov. Og nogle dage efter, der bliver hun kaldt op i stuerne, og der afholder man afhøring af hende. Det foregår simpelthen her? Det foregår simpelthen på Bratskov. I stuerne på Bratskov. Og så kort tid efter, der bliver hun så ført til Galjebakken op i Skærping. Der var retterstedet, og der bliver hun hængt.
Der blev hun hængt. Men hun har siddet i fangekælder her. Hun har siddet i fangekælder her, og hendes dom bliver afsagt her. Er spøgelser gode eller onde? Jeg ved ikke, om de er der. Men hvis de er der, så er de vel ligesom mennesker. Så kan de jo vel både være gode og onde. Nu ved jeg, at du er rigtig glad for kældere og hekse og sådan ting, så jeg synes, du skal herned og sidde i nat. Det kan jeg godt mærke i maven. Det... Hekse og dødsdom og fangekælder. Det må have gjort noget ved væggen hernede, og der sidder en pige hernede og vidste, at hun skal hænges. Uha, jeg har simpelthen set, om jeg kan kalde hende frem på en eller anden måde, finde nogle hekseramser et eller andet sted eller sådan noget. Det bliver eddermame en udfordring. Jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan en... Altså i virkeligheden nok en stakkels pige, som har fået, hvad skal man sige, der kørt onde rygter omkring hende, som så det sidste måske er mundet ud i, at hun har fået en heksebeskyldning på sig. Og så var der altså kun én vej. Så blev man henrettet. Så kommer vi ind, hvor jomfru Katrine har haft sine gemakker. Der har været værelse her, hvor hun har sovet, og der har selvfølgelig også været andre faciliteter for hende. Men noget af det, hun også benyttede, det var jo, at hun har mange elskere. Vi ved ikke så meget om, hvornår hun levede og hvem hun var, så der er ikke sat en årstal på. Men hun har mange elskere, og hun havde et ikke særligt pænt ry. Når så hun var færdig med de elskere, så skulle hun jo af med dem. Og dem, der ikke var så fine, de fattige bønderkale, de kom ind i hullet her, som er opbevaring i dag, men som dengang var en skagt, der har forbindelse til kælderen. Ned til det skelet. Så røg de ned i kælderen, og der kunne de få lov til at sidde, til der ikke var mere ilt. Den anden dør herovre, den fører så hen til en dør og en udvendig trappe. I dag er der også en udvendig trappe, som fører ned til parken. Og den vej skulle efter sigende de fine elskere så have fået lov til at gå ned. Når de skulle gå fra hendes sengeleje, så kunne de gå ned ad trappen og forsvinde igennem parken. Jeg tror, at Morten har lyst til Katrine i aften. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, at vi skal have Morten. Han skal se, om han kan finde Katrine og måske give hende lyst til noget. Ja, lige præcis. Hej. Hej, drenge. Velkommen til Bratskov. Tak. Tak. Er det ikke fedt? Det er stort. Ja, det er fedt. Det er mega fedt, og det er mega skummelt, drenge. Lad os få noget grej ind. Vi glæder os. Det gør vi eddermame også. Vi er en gruppe kammerater, som leder efter eventyr. Og så blev vi enige om, at vi har egentlig i vores egen baghave her i Nordjylland masser af fede historier, som ikke bliver fortalt. Der er flot. Mm. Ja, der er lækkert. Helt vildt. Mega hyggeligt. Men de steder, vi skal hen, de er ikke specielt hyggelige. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Mikkel, han skal i fangekælderen. I fangekælderen, der snakker vi hekse og døde folk og henrettelser. Og Nikolaj, han skal over og besøge den rødøjede gamling, som vi tænker om måske kan være noget dæmondjævle ting. Ja. Og dig, Morten. Ja. Du skal ovenpå til jomfru Katrine, og hun er ikke jomfru. Nå, ikke jomfru. Nej, det er hun ikke. Ja. Skal du høre. Hun var specielt glad for mænd. Og, unge mænd. Unge mænd. Det er lige mig. Det er lige dig. Sådan en tømmermand som dig, tænkte vi, at du var piece of meat til hende. Ja, lige sidst. Vi bruger os selv rigtig, rigtig meget i det her, for ligesom at finde ud af, om der er noget. Og man kan sige, så vi har også noget elektronisk udstyr, som spøgelserne skulle kunne ligesom manifestere sig igennem. Det virker. Yes, og den er på den rigtige kanal også. Min rolle, det er at stå for teknikken. Sørg for, at når der er noget teknik, der ikke virker, altså, så kommer det til at virke. Super. Og så skal jeg have lampen. Hvor der? Der er lys. Og et styks EMF-måler. Og den fungerer. Ja. Er den noget, der er tvivl om? Nej. Det er bare kamera. Godt. Så er jeg klar. Kan vi få lyset, Mathias, på knapperne her? Jeg tror, jeg kommer til at trykke på den her zoom. Den skal helt ud, ikke også? Jo. Hvis du nogensinde bliver i tvivl, så bare prøv at trykke zoom ud, fordi det der kommer ikke frem på skærmen. Nej. Så altid der er zoom. Cool.
Vi ses. Ja, så nu er jeg alene oppe på loftet af Bratskov Herregård. Historien herinde, den går på, at i de lokaler her, der skulle være en jomfru Katrine. Men hun var ikke helt jomfru. Hun var vist en værre skøge, siger de. Hun var lidt løs på tråden. Og hun skulle vist få besøg af diverse godtfolk, eller mange på samme. Jomfru Katrine. Er du til stede her i nat? I det her rum? Må du meget gerne lave en lyd? Er det dig, Katrine? Okay, jeg vil skide bukserne lige nu. Okay, Morten. Det er det bare hus. Det er bare et hus. Det er bare et hus. Det er bare et hus. Ja, jeg er faktisk klar til at komme ned. Jeg kommer op. Super. Fik du noget? Om jeg fik noget? Nej, hende Katrine var lidt nær i. Hun er... Nå. Det var hun. Du mærker ikke noget der? Nej. Der var ingenting. Jeg tror måske, der var en... Hvad hedder det? Køkkenlåg der åben. Der måske har givet sig det et eller andet. Klokken den er lige slagen 2, og jeg står nu i fangekælderen under Bratskov. Det er lidt uhyggeligt. Jeg prøver lige et øjeblik at slukke for det indforrede lys, så I kan se, hvad jeg ser. Det er min oplevelse af at være hernede, det her. Det er jo efter sigende hernede, der har siddet en pige ved navn Johanne Jensdatter i fangehul og ventede på sin rettergang. Nu er jeg dybest i fangekælderen. Jeg snakker stille, fordi det er lidt skummelt. Det er lige her, hvor Johanne Jensdatter, hun sad fange, mens hun ventede på hendes henrettelse som heks. Det der, det er jeg lidt i tvivl om, hvad det var for en lyd. Det kan jeg sgu ikke lige analysere mig frem til. Johanne Jensdatter, anklaget for hekseri. Er du hernede? Hvis du er hernede, så kom over med mig. Lige siden jeg hørte den der første lyd, så har jeg haft som om, at der er noget, der sådan hænger på og følger efter. Lytter. Giv dig til kende, hvis du er her. Det er jo også hernede, at man har fundet knoglerester i bunden af den skakt, som jomfru Katrine hun brugte til at dumpe sine elskere. Det er altså også en nederen måde at skrive sine dage på ved at blive kylt ned ad en skakt.
Måske er det der bag, lige bagved mig her faktisk, tror jeg. Den er været. Er der nogen af jer hernede, som er blevet dumpet af jomfru Katrine? Lav en lyd. Okay, det synes jeg, jeg hører. Jeg ved godt, der er også et lufthul der. Som måske en lyd kunne have kommet fra. Jeg får rimelig vilde kuldegysninger lige nu. Det er ikke så sjovt. Se, der står et strimlys her. Nu prøver vi sgu lige noget. Jeg slår lige infrarødt lys fra, så man kan se det, jeg ser. Der har vi strimlyset. Jeg tænder lige det infrarøde lys igen. Jeg lader lige stearinlyset stå tændt lidt endnu. Det bliver for godt og helt sygt lige nu. Er det dig, der gør det, Johanne? Er det dig, der får lyset til blaffer? Er her nogen? Hernede? I mørket? Jeg hørte en lyd lige ved siden af mig, og den var høj nok til, at man skal kunne høre det. Det tror jeg. Fuck. Jeg er faktisk glad for, at jeg ikke er Nikolaj i aften og skal over til den rødhårede gamling. Jeg har en heks, ja okay, men den rødhårede gamling... Det er sådan noget djævlig shit. Det er klokken. Skal vi komme og hente dig, eller vil du blive lidt længere? Er der noget, du lige skal undersøge? Der blev jeg pænt forskrækket. Jeg tror faktisk, jeg er ved at være rimelig mør og vil gerne op. Så beder jeg på et tidspunkt, jeg kan ikke huske, om jeg slukker lyset på det tidspunkt, så beder jeg om på et tidspunkt, lave en lyd, og så kommer der bare en. Sådan en. Jeg hørte en lyd lige ved siden af mig. Altså, en sten fra loftet kan det måske være, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg står også og leder efter, for der hvor jeg står, har jeg skubbet til noget og sådan noget. Og det synes jeg ikke, jeg har. De sten her, der giver sig, eller sådan noget. De står fuldstændig fast, de her. Jamen, lad os bare komme herned af. Så vi kan komme ned til den rødhårede gamle. Så blev der bare koldt. Og det var her, vores historiker tidligere fortalt, at grukedlen efter sigende skulle have været. Og ved grukedlen, der besvimede pigeren, som tændte om i den, fordi man mener, at der var en gammel rødøjet gamling, som går igen her på Bratskov. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at få kontakt til dig. Den rødøjet gamling med de glo-røde øjne. Er det rigtigt, at det er dig, der er djævlen? Du kan manifestere dig ved at få den her til at give et udslag. Så ved jeg, at du er her. Jeg ved også, du fik pigeren til at besvime herinde. Kan du få mig til at besvime også? Hvis nu det er djævlen, vi har fat i herinde, så har jeg faktisk taget Bibelen med. Det her, det er Guds ord. Og hvis du er djævlen, så kan du ikke lide den bog her. Der kom lyd herindefra. Det lød sygt skummelt, det der. Der kommer et eller andet hen over skærmen der.
Det er lige før, at jeg har lyst til at tage min walkie-talkie og kalde de andre. Men alligevel, så er jeg også bare nødt til at vise mig lidt som mand. Hvad er det? Det lød som sådan et knirk eller et eller andet. Hvis det er dig, der laver lyde, så vil jeg gerne have, at du laver de lyde igen. Og jeg får de vildeste kuldegysninger. Og det er faktisk lidt som om, jeg får sådan trykken for hovedet nu. Er det dig, rødøjet gamling, der prøver på at manifestere sig ved at bruge min energi? Jeg bliver helt svimmel. Jeg er nødt til. Det er også ligesom om min vejrtrækning, den bliver sådan helt tung. Hallo? Er I der? Ja, det er vi. Prøv at høre, der er et eller andet helt galt herovre. Jeg bliver mega svimmel, og jeg får vejrtrækningsproblemer. Jeg hører knorrelyde og alt muligt. Jeg har virkelig ikke lyst til at være herovre mere. Det skal han lige lidt. Det skal han. Sådan det. Det er nu, det sker. Prøv lige at undersøge det lidt mere. Giv det lige minimum 5 minutter. Prøv, jeg får den vildeste trykken for hovedet. Jeg kan simpelthen ikke forklare, hvad det er. Det passer med historien. Skal vi sende en over til ham, så at være sammen med ham, eller så skal han blive der? Vi sender en over for at være sammen med dig, og som lige bliver, så undersøger det sammen med dig. Jeg er simpelthen bange for, at der vil ske et eller andet mærkeligt. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Jeg kan næsten ikke engang snakke med dig. Ej, hvor er det mærkeligt. Det her, det er altså ikke sjovt. Ej, jeg kan næsten ikke engang holde kameraet mere. Ej, der kom sådan en mærkelig vindpust på mig også. Jeg kan ikke engang løfte kameraet. Det er som om, jeg bare er helt drænet for energi. Jeg kan slet ikke styre min vejrtræk. Ej, hvor er det ikke rart, det her. Fuck, det er ubehageligt. Og det er bare som om, min vejrtrækning, den bliver sådan her. Min vejrtrækning, den bliver helt tung. Jeg er herinde i smedeværkstedet. Jeg bliver mega svimmel. Jeg kan næsten ikke holde kameraet mere. Jeg bliver virkelig svimmel. Virkelig, virkelig svimmel. Det er virkelig ubehageligt. Jeg kan godt føle, jeg bliver også svimmel. Er det gashanden? Der er ingenting. Der er overhovedet ingenting. Jeg kan godt mærke det der. Det er ligesom om, at det forsvinder fra mig nu. Jeg kan se på den gas. Der er ingen gashanden. Jeg bliver svimmel. Det er altså ikke kun mig, der er noget galt med så. Nej. Er du sikker på, at der ikke er et eller andet gasudtag? Den smed jeg her. Jamen, der er et esse. Altså, hvor herover og en skorsten. Der er jo ingen gas herinde. Når han... Jeg bliver også overhovedet. Jeg fik først sådan en trykken for hovedet. Jamen, jeg kan ikke... Jeg kan næsten ikke styre min ben. Det er som om, at det hele er sådan helt mærkeligt. Min vejrtrækning er blevet normal igen. Det er fuldstændig væk fra mig nu. Jeg havde det bare lige før, jeg stod over. Det er fandme mærkeligt. Ja, det var faktisk ubehageligt. Men det er fedt, at du også får det. Fordi så er det fandme ikke mig, der er til noget galt med. Jeg regner med, at jeg skulle ned, og debunken er fuldstændig. Med noget gas eller et eller andet. Hvad med dine EMF-måler? Har den sagt noget? Ingenting. Den har overhovedet ikke givet udslag. Og jeg har Bibelen til at ligge her. Ja. Og den har heller ikke flyttet på sig overhovedet. Men jeg har virkelig ikke lyst til at være herinde. Du er også meget, meget stille. Jeg troede helt seriøst, at jeg skulle til at besvime. Ja. Er du
Og det er jo også lidt sindssygt i forhold til den historie med, at pigerne, der skulle tænde op i grokedlen herude, de besvimede og sådan noget. Jeg har ikke lyst til at være herinde mere. Jeg har også en tryk i maven, jeg synes det er rigtig sjovt, det her faktisk. Jeg starter med at have sådan en trykken for hovedet, da jeg kommer ud. Men da jeg begynder at sige, at han kan bruge min energi, så begynder det først sådan med vejrtrækninger. Dem bliver tunge, og jeg begynder at stamme. Det er heller ikke noget, jeg gør normalt overhovedet. Jeg har det virkelig, som om jeg skal besvime. Virkelig, og det er også derfor, jeg kaldte over walk-in, fordi jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre. Det her, det er altså ikke sjovt. Ej, jeg kan næsten ikke engang holde kameraet mere. Det er faktisk meget interessant, fordi nogle af de ting, du oplever, det er jo nogle af de ting, der også går historier om, at der har været sket derovre. Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker derovre. Jeg tror, jeg vil blive sindssyg eller et eller andet. Tror du, det er fordi, at de har hørt de historier, at de reagerer sådan? Det er jo nemlig en vej, man kan gå, fordi at det, at de har hørt det, jamen så kan det måske også ligge underbevidst, at når de går derovre og spørger sig selv, er det mon det, der sker nu? Er det mon det, og er det det, jeg kan mærke? Jamen, så kan man jo hurtigt få kørt sig selv op. Lige når jeg kommer ind i rummet, der går 10 sekunder, så mine ben, de bliver bløde som smør. Og jeg tror ikke på spøgelser, så jeg synes, det er meget, meget, meget mærkeligt. Jeg kan lige så godt sige det. Jeg vil ikke være mere på Bratskov. Jeg vil gerne hjem nu. Det lyder sindssygt at sige, også i mit eget hoved nu, at jeg tror, at der er en rødøjet gamling derovre, som måske er djævlen, men der er et eller andet derovre, der kunne dræne mig for energi. Nu pakker jeg sammen. Jeg vil hjem. Ja, lad os komme ud herfra. Ja. Jeg skal ikke være her mere. Nej, jeg har også fået nok. Bratskov, det er et flot sted, men hvis jeg skal være her igen, så skal det være i dagslys. Så er vi sgu færdige på Bratskov. Ja, det skal jeg jo bare. Den der skal ind først. Ja. Er det satans lille sommerhus, det her, som er fyldt med mørke kræfter? Altså, det summer af det. Det var sgu det. Det var det. Lad os komme afsted. Ja, lad os komme hjem og få noget søvn nu. Aldrig har jeg hørt Nikolaj med den type røst. Altså, så han har oplevet noget, som er ud over det sædvanlige. Det er ubeskriveligt, hvor sindssygt nøjeren det var. Altså, det var virkelig, virkelig ubehageligt.